Dag. Dam. Yes, og i mellemtiden... Jeg sagde dag. Jeg sagde dag. Og Rasmus har fået den skin, ikke også? Ja. Rasmus. Er det ikke flot? Se her. Skal lige se det ordentligt. Jeg har fået koala skin. Yeah. Det der med nudel, ikke også? Med nudel. en koala med et svær, ja, og god idé. Wow. Og imens har vi lige puttet timber på, så det er nemmere at fælde træer. Ja, og MCNMO. Har du puttet det på? Ja. Må se. Prøv. Det finder du ud af senere i videoen. Men wow, jeg kom til at bruge flag. Skal man ikke skråstrege stats, eller hvad man skriver? Jo, man burde skrive skråstrege stats, ikke også? Nej, det er så det her. Hvad skal man skrive for at se det der? Der kan du se, hvem der ligger. Hvad gør det? Ja, jeg kan bare se, hvem der ligger øverst på de der. Der sker ikke noget. Nej, men det er fordi, der er ingen, der har fået skills endnu. Nej. For helvede. Ej, jeg Jamen, kan du bare se, hvor langt jeg er kommet? Eller sådan, hvor meget jeg er i woodcutter? Nå, men det kan du ikke se nu. Okay, så hugger jeg træer. Jeg tror ikke rigtig, man får så meget af at... Hvor er det her nemt. Ej, hvor men jeg hader bare sådan nogle små skeletter. De står bare flabet. Alle sammen, kom ind på den gode server. Koala? Magnus. Hvad? Hands up. No! Den er i jorden, oh my god. Lille koala nede i jorden. Ja, ikke mere. Oh my god, han stack træ. Almindelig træ. Hvad? Jeg har en stack træ. Stack? Hvad fanden snakker du om? Er det ikke utroligt, jeg har en stack? Nå, du har en stack? Ja. Nå, jo. Mega sindssygt. Jeg har skaffet en stack. Bare på at spille den her skov, så har jeg fået skaffet en stack. Nu er det bare sådan alle mulige træer, der bare er fældet. Come on, zombie. Magnus, du skal lige se, hvad vores koordinater er på. Magnus. Hvad? Se, hvad koordinaterne er. Altså, hvad? Fordi vi skal se, hvor langt ned vi er. Det gider jeg ikke, for så kan de se vores koordinater, okay? Ja. Jeg har fundet jern. Ikke koordinater. Hey, der er en anden ø. Jeg har fundet jern. Så skal man tjekke lige en anden ø ud. Jeg bruger lige hurtigt fly til at tjekke den her ø, om det er en ø eller hvad det er. Og hvis det er en ø, kunne vi fortsætte vores byggeri derhen. Skal vi tjekke, om det er en ø. Er det en ø? Nej, det er land, så den ø skal vi ikke hen. Så vores ø ligger tæt på noget land. Vidste du godt det? Hvor? Hvorfor kan jeg ikke højreklikke, hvad hedder det? Sådan der på Super Breaker, hvorfor kan jeg ikke det? Det ved jeg ikke, det kan også være, at det ikke virker eller sådan noget. Det virker åbenbart ikke. Wow, hvad det er sprang. Lille creeper. Bare en lille creeper. Men den sagde ikke noget. Jeg synes lige, jeg ikke har lyd på. Nå, det har jeg ikke. Eller hvad? Vent. Jeg er sgu fuldt lyd. Sorry. Oh my god! For helvede. Slå mig! Oh my god. Hallo, Koala? Aha. Kæft, der er mange saplings rundt omkring. Det er skide irriterende. Det er utroligt. Der er så meget, mand. Jeg har 15. Koala, hvad hedder det? Kan du ikke lige lave sådan en kospawner, så vi kan få det et eller andet rustning? Wow. Jeg skal lave det, I virkelig irriterende. Okay, hvor skal den være? Ups, jeg kan det spawne ind. Lave en kospawner på den anden side herovre. Lige her, hvor jeg står. Lige det her hul, der er der. Au! Jeg blev slået. Ja. Men jeg skal lige af med alle mine andre. Jeg kommer til at
spawn en stack. Så, vent lige. Jeg dræber køer. Nej, jeg vil dræbe den. Ja, hallo, kan du ikke skaffe noget læder og sådan noget? Jamen, det er det, jeg gør. Gå væk! Jeg skal få glæder. Åh, for helvede. Kom så, lille Muko. Au, der er her. Kom så, lille Muko. Modtid mig. Hvor er den ko? Ko, kom så. Kokas. Lad være. Er det fordi, det er kokasse? Ah! Lad være. Lad så være. Jeg har så 2 liv, jeg har 2 liv. Jeg slår. Er det ikke en nice gennemsted, jeg har lavet sådan noget med? Jo. Jeg går ned i mine igen. Koala, jeg har noget til dig, du nok Jeg har skal 3 få. liv. Og der er en blæksprutte. Der er mange blæksprutter. Vi kan farve Koala, vores jeg har læder. noget, Vi skal jeg har farve noget, vores læder. jeg har noget til dig. Hvad har du? Er det Kom lige hen til mig. Ja, jeg kommer. Så går jeg bare hele vejen rundt om huset. Jeg gider ikke se dig den nøgen mere, så kom her. Okay. Koala, Jeg for helvede, jeg vil have bukser. Koala, her, der har du en buks til dig. Og Skal jeg hvad ikke se dig med det, skal jeg ikke se den dealer mere. Hvad fanden har du farvet dem? Jamen, så er der sådan nogle pæne bukser. Koala, tag dem på. Ja, for helvede. Tag dem på. Men de må ikke blive brugt. Jeg gider ikke sætte mine bukser op. Der er mega mange skeletter. Ja, jeg har kun 2 liv. Det er helt utroligt. Jeg bliver seriøst plukket til af skeletter her. Okay, jeg har en bue, så de kan bare komme. Okay, det der. Hvis det er, så har jeg Jeg har 1 liv. Jeg har seriøst 1 liv. Jeg går ind i huset. For jeg er bare hvorfor har du lavet en chestplate? Det har jeg sgu da heller ikke. Du har en chestplate. Ikke en skid, jeg har. Jo, du har en chestplate. Koala, Ikke en skid, jeg har. du har en chestplate. Nej. Jo, du har. Hvor er din bukser? Ja, okay. Er det den der blå? Nej, du har en gul rustning på dig. Har jeg? Ja. Yeah. Jeg kan ikke tage den af, for jeg kan ikke se det. Nu er den af. Ja, den der. Nu. Ad. Jeg synes, jeg har gjort noget. Du skal se videoen bagefter. Jeg har gjort noget. Kom her, små kobasser. Jeg vil være farmer. Vi skal altså også lave en anden slags farm. Vi vil ikke have nogen seeds. Hey, vi skal jo lave et hus til sådan nogle sugerør der. Ja, men det gør vi ikke nu. På et tidspunkt skal jeg få lavet det. Jeg har 7 nu, så jeg kan lave et par bukser. Jeg har ikke nogen seeds. Hvad skal der for i år? Jeg har seeds. Godt. Jeg er virkelig dårlig til at skaffe seeds. Jeg har 1. Okay, du er den gule mand, jeg er den hvide mand. Ja. Du skal lige se, hvor jeg ser mega dum ud. And the yellow pink and the white knight. Ja. Du har lavet jern? Nej. Nej, det er ikke. Tror du lige, det var jern? Jeg troede, det var jern. Må ikke lige få noget? Jeg var også sko. Jeg er gammel skaffe nogle ting til dig. Nu har du en chestplate igen. Jeg har seriøst ikke nogen. Du har. Koala. Du kan se videoen bagefter. Okay. Eller noget. Har du lagt den anden op på YouTube? Jeg er i gang. Koala, kig lige på den der kylling. Seriøst? Ja, seriøst. My chicken! Her må vi godt enchant i spawn. Det er level 30. Må vi godt enchant i spawn.
Nej, det må vi ikke. Vi skal selv... Okay, hvis vi skal have en chance... Okay, skal vi sige, at vi gerne må en chance på ham? Nej, fordi du har så mange levels. Jeg synes, det er ikke sjovt, når du har de der levels der. Jamen, jeg kan ikke for. Skal vi så sige, at vi ikke må prøve... Vi ikke må en chance i det her forløb? I den her let's play? Ja, det er jo... Vi charmer ikke en skid, okay? Jo. Ja. Medmindre vi for eksempel nakker en zombie eller sådan noget, der har en enchanted ting. Ja. Hvordan kan du lige tage, Peter? Hey, Koala, don't fly, Hank. Jeg mener det, du får et lyn. Ej, lad være. Ej. Du døde af skelet. Ej, ja, det var dig. Jeg er ikke død. Giv mig mine ting. Seriøst, det er ikke sjovt. Okay, jeg går. Hvad havde du ting egentlig? Havde du game mode jo? Ja. Au! Nu får du det bare. Jeg havde sgu da ikke en ja, men... læderrustning. Det må du undskylde, Koala. Det må du undskylde. Du har fikset det. Jeg tror lige, jeg skal skråstrække power-toolen ned. Sådan der, nu er altså, jeg mangler virkelig mange andre ting. Hvad havde du ellers? Jeg havde nødt til at lige power-toolen af. Ja, jeg har gjort det, men hvad havde du tænkt? Hvad havde du ellers tænkt? Alt muligt. Saplings, træ. Hey, Koala, kom her. Jern. Vum. Vum. Og så kan jeg 0 jer op i luften. Og jeg havde mad. What, du har lidt mad? Hvad? Jeg havde virkelig meget mad. Hvor gør Koala, du det? Koala. Hvor ligger min mad? Boom! Værsgo. Hvor er der mad? Here. Koala, I have a beef to you. Jamen, hvor meget beef var der? Jeg har det var dumt, det der, Rasmus. Fuck, det var dumt. Bare tag det der, bare tag en stik beef fra min inventory. Jamen, jeg døde. Koala her, here. Ja, jeg kan ikke tage for din inventory. Jamen, du har lige fået det der. Gå væk! Gå væk! Ej, jeg synes, det er værd med at dræbe mig. Ja, din ritter, mand! Magnus, jeg sagde også, at jeg havde lidt liv. Det hørte jeg ikke. Mit jern. Undskyld. Hvor mange jern havde du? Du havde 8 stykker, kan jeg huske. Det kan godt være. Jeg ved bare, jeg havde jern. Ja, du havde 8 stykker, det ved jeg. Fordi du har kun 8, eller hvad? Nej, fordi jeg der var 7. vil sige din inventory. Har du 8? Nej, jeg har 7. Du. Er du i game mode nu? Nu er jeg ikke i game mode mere. Koala? Jeg synes det værd med at nakke mig en anden gang, okay? Det er ikke sjovt. Okay, ja, rolig. Koala. Og min sukkerkane. Vi har en hel farm. Hallo. Jamen, jeg havde fucking meget. Jeg vil have noget mere rustning, Koala. Hallo, hvor har du fået en hjelm fra? Jern, jeg har sgu da ikke noget jern. Du har en hjelm. Nej! Du har en hjelm hos mig. Kan du prøve at trykke F5 og se det? Nej, jeg har... My god. Men seriøst? Jeg kan have mine igen. Og min fakler. Okay, jeg kommer med nogle fakler. Det er det gamle gik. Her. Fakler. 2 sekunder. Jeg havde sådan en æben eller sådan noget. Ja, en stek, det er også fint. Hvis du havde brokket dig, så havde jeg godt nok fået irriteret på dig. Hey Magnus. Hvad? Aha, bare kig på mig. Nu er jeg bare mega hot. Det snyder han hjelm.
Lad være med at bruge power-tool. Hvor er du? Hvor er du? Prøv at kigge bag dig. Hvorfor virker det der MMO ikke? Don't know. Ja, i undskyld, at der har været lidt problemer på serveren. Den har været lukket ned, ikke også? Jeg tror lige, jeg skal have gjort noget med det der MMO. Ja, det gør jeg bagefter. Jeg går også sådan en skaffe lidt. Oh my god, jeg skaffer helt vildt meget. Hallo, går du ikke lige herned og ser, hvad lag vi er på? Jeg brænder lige noget kød. Kun lidt kød brænder jeg. Det er langt fra lidt. Jeg skal lige på toilettet. 2 sekunder, kom dem lidt. Ja, okay. Det er så kedeligt at mine. Ja. Undskyld, det er lidt mørkt, men det overlever I nok med. Jeg har pauset lige videoen. 6. Hej igen. Jeg har pauset lige, fordi at det var nok lidt kedeligt. Oh my god, min mikrofon er lav nu. Min? Din mikrofon er lav. Nå. Ja. Jeg er ikke lige, hvad jeg går ved lige nu. Oh my god, der sprang den. Hvad mener du? Hvad mener du? Der blev din mikrofon lige høj, det var sådan dum. Så den var sådan høj lyd. Fuck, det er så langt til at gå op. Okay, ikke lide det mere. Se hvordan det ser ud, gør det. Ja, jeg har set dig. Det ligner du har en krone på. Ja, det ved jeg. Tak, dumme far. Okay. Jeg laver kød bare, så du prøv at se mig nu. Prøv at se mig nu. Ja, du får gul tøj. Undskyld, sorry. Jeg bare ikke det der med. Vil du have en hjelm? Jeg har en hjelm. Ja, har du lavet en selv? Ja. Okay. Hvordan kan det være, at du kun spiser en enkelt bøf? Enkelt? Hvad mener du? Men det kunne være, at jeg kun spise en. Det var fordi, jeg kun havde brug for en. De kravler på vores tag. Hvordan fanden kan de komme derop uden at hoppe? Jeg tror det. Nå, de hopper også en gang. De hopper. Det går lige sådan her. Ja, okay, nu ved jeg, hvordan det kommer op. Bitches. Jeg siger, vi kalder den her. Magnus. Au, lad være. Ja, det svarer mig ikke. Hvad? Jeg kan ikke altid høre dig. Okay. Men hvad skal vi kalde den her Let's Play? Vi kalder den bare Let's Play.
Let's play sæson 1. Ja. Minecraft-eventyret sæson 1. Minecraft-plan, fordi det er jo en plan, vi skal følge en plan. Minecraft-planen. Sådan der. Skal vi kalde den det? Jeg ved det ikke. Fordi det vi følger, kan man kalde det en plan. Så kan man jo godt kalde den Minecraft-planen. Du mangler den navn. Da. Du skal ikke fjerne det hele. Den skal også kunne sprunge lidt. Fjerner ikke det hele og gå væk med dig. Nej. Og jeg tror, jeg lægger Mit sværd er allerede ved at gå i stykker. Mit? Nej, mit. Wow. Må jeg ikke lige hurtigt reparere mine tools? Din... Ja, ej, bare glem det. Mit sværd gik i stykker. Gå så væk. Det er da dejligt på den måde. Okay, hvordan kan man så ikke sætte den her på en anden måde? Skal vi... Hvad laver du? Flyt dig så. Prøv at lære en idé. Lad mig lige. Nej, vent lige. Den der sat mod siden, det er meget smartere. Hvorfor? Jamen, det var også det, jeg ville. Jeg er lige ved at dø. Gå hen og hjælp. Jeg dør. Never! Ja. Jeg har lavet mig en hule. Ad. Jeg har lavet min hule. Gør sådan, så den går ind til os. Ej, fordi... Jo. Koala, jeg har lavet en hule. Ja, jeg ved det, men gør sådan, Det så hvor den den fører hen. ind til huset. Nej, det gør den nej. Det skal den. Skal den? Ja, det vil se sejt ud. Skal det være vores indgang til huset? Ja. Ej, det er også vores indgang. Det er begge dele. Okay, så bygger jeg det. Jamen nej, vi skal da kun have én kan indgang. ikke komme herind, fordi vi har lavet sådan en lille parkour her. Eller ikke parkour, vel, men bare sådan... Far. Ja, men du er ved at trykke på 100. Ja. Og så går team ud lige om lidt sikkert. Nej, det ikke. Nu er jeg ikke... Helt ærligt. Sådan der. Helt ærligt, hvad? Ikke noget. Gud, jeg skal prøve hjælp. Hjælp. Det lyder bare klamt, det der. Det tror hun Stig. Au. Stig, no. Lad være. Jeg har sgu Hun ikke. Stig. Jeg laver lige en. Vent lige. Jeg har en masse sticks. Så kast dem. Vent lige. Ja, godt, tak. Det var kun halvdelen, jeg gav dig. Hvorfor fanden har du så mange sticks? Jeg kom til det. Ja, du får bare lige stierne. Og sticksene. Ej, den der indgang, den er mega grim. Skide bare. Okay, så bare fjern det. Har jeg gjort det? Jamen, vi skal seriøst lave en større mine. Kom, jeg går ned miner. Det er altså meget vigtigt. Kom. Jeg skal først lige op og have en til pickaxe. Lev med at bruge flyhack.
Hans Olsen havde en børnækker. Jo. Nå, goddag. Goddag, Muko. Min små lille Muko. Ja, nu gik han ud. Ej, det var ondt. Men han er sgu da også sådan mod mig. Jeg fatter ikke, han ikke... Eller er han blevet unbandet? Jeg kan se dig igennem de der slaps. Hvad fanden er slapsen, men er ikke... Ja, de der trapdoor. Nå ja. Jeg kan bare se dig Altså, igennem den de her der video huller. skal heller ikke blive for lang, skal den? Meget lang. Indtil du sidder på en grotte. Kan du se mig? Hvad så? Kan du se mig? Jeg kan se dig. Jeg holder bare shift ind. Men jeg kan se dit rød, Så din kommer du hule. ikke lige herned? Fordi du skal lige se, hvor langt ned vi er. Altså sådan. Prøv lige at komme herned. Du skal se, hvad lag vi er på. Og sige det til mig. Wow, jeg fandt en grotte. Vi sidder på dierlag. Nu? Nej, vi er ikke nede. Wow, creeper. Og jeg fik også en, hvad hedder det, svamp? Wow, Der wow, er træ-creeper. Jamen, der er også, wow! Og der er også et skelet der. Ja, lad os lidt skud på bare sted. Eller, der er kul. Tager du det? Creeper! Det er jo TNT-mine. Der er lava her. Nu ved jeg godt, hvad lava vi er på. Nej, vi er ikke på, hvad hedder det, dierlag nu. Er vi ikke? Hvad laver vi så på? Næsten. Wow. Hvad laver vi på? Hvad siger det? Shit. Okay, lige nu er jeg på 16. Hvad er jeg på? Det ved jeg det ikke. Kom ned til mig. Jeg har fundet jern. Ja, det er det, vi skal prøve. Vi må gerne bruge jern. Skal vi sige, at vi gerne må bruge jerntools? Ja, vi har lavet så meget. Vi må bruge jerntools, så skal du bare finde noget jern. Okay, kunne jeg lave du kondenser? Hvad for noget? Okay, har du ikke tjekket? Jo. Men Så laver du en kondenser. for helvede. Der er jo ikke kondenser med i det her. Nej. Det er derfor, det er sådan ret svært at lave. Jeg finder ikke noget jern, jeg finder kun guld. Nå, zombie med jernsværd. Oh my god, hvor er det lol. Fik jeg jernsværd? No. Hvorfor er det lol? Ikke for noget. Hallo. Jeg har min inventory er fuld. Med hvad? Ej, Helle, hvorfor lægger du ikke noget i kisten? Det gør jeg nu. Helle, nej, vi kan jo ikke få finde op, kan vi? Jeg har home. Godt. Det ved jeg ikke, om jeg har. Jeg har Nå, rigtig meget crap. lavaen lyste, ikke sådan. Flere svampe. Nu kan vi lave suppe. Eller stuning. Det hedder faktisk svampestuning. Eller har du en jernpik? Skal man bruge jernpickaxe til at hakke guld? Hvad? Skal man bruge jernpickaxe til at hakke guld? Ja. Jeg har lige fundet guld. Kom Har jeg lige også haft fundet. Har du lavet lige nogle jerntools? Jeg har ikke noget jerntools. Men har du ikke noget jern deroppe? Nej, jeg har ikke noget jern. Seriøst? Du har jo alt vores jern. Nej! Okay, vent. Jeg tager lige TB-toggle af. Har du taget det af? Magnus. Har du taget det Jeg af? har taget jeg har taget det af. Okay, så lav... Fuck, hvorfor er du her? Det står jeg bare her. Wow, flere kister går. Men vi skal lige have... Vi skal lige lave en jern pickaxe. Vi starter med at lave jernpickaxe. Når vi har nok jern til at kunne lave de andre tools, så gør vi det, okay? Har du allerede lavet en? Pickaxe. Vi har altså masser af jern. Enderman.
Hvor? Træk. Herude. Du skal også have en spand, så du kan få lavet dit, hvad hedder det, sukker. Din farminghus. Ja. Koala, gør det lige til en ko. Back. Nej, det gider jeg ikke. Nej, for helvede. Jeg er nede i mine. Der. Jeg har guld nu. Der er meget guld. Jeg kan se det. Er der ikke meget guld? For helvede også. Nå, det er flot teater. Jeg dør. Det skulle du sige. Ja, kan du Jeg køre? blev angrebet af 4 zombier op i hovedet. Den har dit Den armor. er slutningen på vores display. Den har dit armor. Hvad var det? Mit armor, jeg vil have mit armor. Giv mig mit armor. Øj. Jeg fik ikke det hele. Men Det kunne være fedt, hvis vi lige sluttede den der, hvor det var, at vi blev angrebet. Sluttede du den? Nej, men hvis vi gjorde. Det var med stensvær, Koala. Der er jeg. Hvorfor kan jeg ikke slå dig? Og sådan der. Det var. Okay, ved du hvad? Jeg har 23 guld. Kæft, der er meget guld. Okay, der er spiders og sådan noget her. Fuck. Hvad? Der er spiders. Jeg kan ikke forstå, hvad du siger. Okay, så lukker jeg bare. Jeg vil godt klare at køle godt i din mine. Prøv at gøre op med mineskakten. Okay, men vi skal seriøst lige finde noget diger eller noget. Vi har ikke engang fundet noget endnu. Magnus? Hvad? Nå, jeg skal bare se, om du stadig kan høre mig. Jeg skal bare lige sige noget som før. Sunder. Nå, jeg tror også, jeg stopper videoen nu. Magnus, vi stopper videoen. Jamen, skal vi bare stoppe videoen her? Ja, det er lidt sagt. Så siger vi. Ses alle sammen. Bye bye. Så ses vi i næste video. Ja, farvel. Hej hej. Hej hej. Der, farvel.